Alex, velkommen tilbage til Dead Cells. Der er lige noget, jeg vil snakke med jer om her i starten, og det er, jeg har to save slots her, jeg bruger. Jeg har save slot 1, som jeg bruger, når jeg streamer, og når jeg bare spiller for mig selv, og der er jeg kommet meget længere ind på save slot 3, som jeg bruger, når jeg optager de her videoer her. Og på mit save slot 1, der er jeg kommet meget længere. Jeg har fået unlocked mange flere våben, og en mulighed mere for at komme til andre områder. Så jeg tænker, nu spiller jeg lige videre her på save slot 3. Men jeg tænker, at det måske var en idé at bruge save slot 1. Det ved jeg ikke, hvad I synes om. Hvor jeg så har nogle flere ting. Det må I lige fortælle mig. Hvad får vi her? Vi får den der beginners bog. Ja, fordi på mit andet save slot, der har jeg mange flere muligheder. Nej. Og jeg ved ikke, hvad I synes om det. Jeg har også en god ven. Hov, sådan. Så det må jeg lige fortælle mig, hvad I synes om. Om vi skal gå videre til en situation, hvor jeg har lidt flere muligheder og lidt flere ting. Så jeg måske også kan komme lidt længere. Jeg har også øvet mig på, og den kan vi ikke spise nu, fordi vi fejler ikke noget. Kom her hen. Tak. Så, det må jeg lige skrive ned i kommentarerne, hvad I synes, om vi skal fortsætte på det her safe slot, hvor jeg ikke er kommet så langt. I kan huske den her mulighed, jeg har nu, hvor jeg kan bruge de her vines, jeg kan få til at vokse. Nå, okay, nu har du kun lige her ved siden af mig. Sådan, mere guld. Tak skal du have. Så har jeg kommet frem til den første boss et par gange. Og det er ikke lykkedes mig endnu. Den første gang jeg kom til ham, der klarede jeg ham, men det var ren panik. Så den her, der kan jeg i øjeblikket ikke få tilgang til den, fordi det har jeg ikke låst op for i det her safe game, men der har jeg så i mit andet. Og den giver mulighed for at komme til nogle andre områder. Blandt andet det der hedder Ossuary. Så ham her, skal vi ned bagved. Jeg ser her en mere, den kan jeg heller ikke bruge. Ja, kaster bare. Der var en mere der. Se, hvilken vej skal vi? Lad os gå herhen og slå dem her. Han ihjel. Gutter først. Men jeg skal øve mig på den første boss, fordi jeg kan stadig ikke klare ham. Jeg ved godt, hvordan jeg skal klare ham. Jeg panikker bare, når jeg kommer til ham, og så går det helt galt for mig. Så, men det kunne være fedt, hvis vi kunne komme. Hvis vi kunne komme til den. Der er ikke noget der. Lad os kravle ned her. Ingenting. Så den her har vi låst op for, så vi kan bruge de her vines her. Der er ikke noget der. Hej. Ja, cool. Tak. Undskyld, jeg har lige spist. Der kom lige en lille lyd fra min krop. Det gør der ikke. Når man lige har spist, så siger kroppen lyde. Okay, hvad er der her? Der er ingen de her gode her. Og så er der ikke andet. Okay. Nå, vi har ikke fået nogen upgrades endnu. Hvordan ikke vi finder nogen her et eller andet sted? Der er en af de der gutter. Hop. Toxic sewers. Det var der, vi gik hen sidste gang. Lad os se, hvor skal vi hen? Vi har ikke været... Vi mangler at gå hen til højre. Det ser ud, som om der er en shop herhen. Vi har 3.900 penge. Lad os se, hvad der er herhenne. Og det er en kiste. Okay. Okay, en flashbang. Det er godt nok. En flashbang 2. Så det er sådan med de ting, du finder, at når du er på level 1, og du starter og får et våben, så er det level 1 våben. Den der skal vi i hvert fald have. Når du så finder noget i kister og sådan noget, så vil det være en level højere end den level, du er på. Så nu er vi i øjeblikket på level 1. Altså bane 1. Au, din... Jeg var langt væk. Så når du åbner, der er et shield der, det vil jeg ikke have. Det kan jeg ikke finde ud af at bruge. Så når du er på level 1 og åbner en kiste, så får du et level 2 item. Og når du er på level 2 og åbner en kiste, så får du et level 3 item. Og så videre, og så videre. Jeg skal lige om på den anden side af ham her, så vi kan... Okay. Nej! Åh, jeg vidste, han ville gøre det. Jeg skal rulle igennem ham, og så kan jeg slå på ham bagfra. Så må vi bruge vores bue her. Og hoppe væk fra de der bomber.
Ikke mere. Sådan. Dø nu. Jeg ser, hvor mange kilder han skal sidde i sig. Nå, og jeg har ikke mere ammo, fordi det sidder i ham herhen. Du har kun så meget ammo til din våben, der er ranged. Og du får det først tilbage, når fjenden de sidder i dør. Så nu har vi en af de her gutter med skjold, så vi skal op bag ved ham. Og han gør det der. Det er okay. Vi har stadigvæk kun et level 1 våben her. Altså det svær, jeg bruger, er level 1. Kom. Sådan. Hvad er der heroppe? Ingenting. Okay. Der er en secret der i væggen. Sådan. Hvad var det? Det er flere penge. Glimrende. Vi har ikke fundet shoppen endnu. Hvad er der heroppe? Der er et våben. Hvad er det? Det er så et balanced blade. Det gør lidt mere skade. Jeg bare tager det, bare fordi det gør lidt mere skade. Okay. Hvordan er det? Det er lidt hurtigere animation. Jeg er oppe i højre hjørne nu. Jeg kan se, den blinker rødt deroppe. Okay, vi skal se, om vi kan finde shoppen. Vi har fået en upgrade. Okay, det er så her. Promenade of the Condemned. Det var den, vi gik ind i de første par gange. Hvor er shoppen hen? Den er dernede. Se, det er et rødt område der. Så man kan se det på kortet, når du kommer tæt nok på. Så lad os se, hvad han har. Everything is for sale. Vi kan købe mad. Det har vi ikke brug for. En amulet. You release toxic cloud when you take damage. Jeg vil hellere have den der upgrade. Okay. Og så tror jeg, vi skal have strength, så vi gør mere skade. Se, men var der ikke en mad, vi fandt på et tidspunkt? Der er en kebab deroppe. Den er langt væk. Det gør ikke noget, vi skal tage ud af banen nu alligevel, så healer vi alligevel. Så der er tre veje, vi kan tage her. Vi kan tage Promenade for the Condemned op i toppen. Så kan vi tage Toxic Sewers dernede. Og så var der den der ting, man kunne knuppe sig op af. Den kan man så komme hen til et tredje område. Men det har jeg ikke låst op for endnu på det her safe game her. Og på det her safe game har jeg også kun en potion. Hvor skal vi gå hen? Nu tog vi Toxic Sewer sidste gang. Skal vi prøve at tage den igen? Og håbe på at få nogle gode ting. Så den er hernede. Det er vist noget med, at man skal klare en elite et eller andet sted. For at få den der... egenskab for at låse op. Så vi opgraderer den der igen, så vi kan få den lidt bedre. Endnu en level potion. Og her... Nej, sådan. Så healer vi. Sådan. Og igennem her. Og ind i Toxic Sewers. Så må vi se, hvordan det går herinde. Det er mit... nej, den vej skal vi ikke. Vi skal huske at hoppe over den her. Der var en... ham så jeg slet ikke. Brug da din flashbang, din hat. Nej. Nu blev jeg prøvet. Jeg kan ikke skyde ham der, fordi han står på en ting længere nede. Nu har jeg fået lidt mere skade her. Fordi vi har opgraderet min strength dernede. Nu har vi strength 2. Nå, der kommer en her. Au. Nej. Sådan. Jeg tror, jeg bliver nødt til at drikke en potion. Det kunne også være godt med noget mere health op. Jeg er virkelig kommet dertil endnu. Hvor skal vi hen? Skal vi herned? Brug en flashbang. Så bliver de stunned. Så nemmere at angribe dem. Sådan. Okay. Har vi været over til venstre? Det har vi ikke endnu. Det kan være, vi skal til venstre side først. Det var ned her. Okay. Der var ikke noget der. Der er ikke noget derovre. Hvad med hernede? Og det er bare... Hav nu ned, din nisse. Sådan. Det var bare en dead end. Okay. Så der var ikke så meget at komme efter. Det ved man jo ikke, før man går derned. Hvad bue? Sådan. Nej. De ser lede dem der kommer op af gulvet. Jeg har aldrig set dem før. Så kommer også en her. Sådan.
Der er heller ikke noget heroppe, okay. Og der kommer også to. Så er der en flashbang dem, så de bliver stunned. Hvad har vi heroppe? Der er en tidsdør, vi ikke kunne nok komme igennem. 4 minutter siden. Okay, er der en secret? Der var ikke en secret derovre. Okay, så vi kan ikke komme op længere, så nu skal vi nedad. Okay. Åh, dem her. Han vil gerne bide mig. Nå, så skal vi væk på bomberne. Jeg ved godt, jeg ser underlige lyde, når jeg spiller computer. Sådan er det bare. Nej, han hoppede over til mig. Sådan. Hvad er der herovre? Lad os prøve at gå ned først. Au. Åh, han bider mig. Au. Og jeg har brugt min potion. Det er ikke så godt. Nu skal vi helst finde mad. Nej. Jeg hopper på ham, jeg håber mig. Jo højere du hopper fra, jo mere skade gør du. Okay, der er en mere derovre. Ej, det er ikke længe, han bliver stunned. Nu har jeg min stun grenade igen her. Gå nu væk. Mist interessen. Så væk. Sådan. Okay, vi kan komme ned til højre her. Hvad er der hernede? Sådan. Det kunne være godt at finde en shop. Hvor skal vi hen nu? Der er en kiste dernede i bunden i hvert fald, kan jeg se. Der er nogle penge der. Gratis penge. Okay. Og en mere af de der gutter. Hold op. Se, hvad der er heroppe. Hvordan kommer vi over til det der rum? Så skal vi op her. Okay, og så har vi en af de her gutter. Så skal vi væk. Sådan. Åh, jeg fik ham stunned. Ja. Jeg kan heldigvis dukke mig under hans poison breath, der eller hvad det er. Kom nu med en secret med noget mad i. Jeg er sulten. Måske der er en heroppe. No. Hvad har vi hernede? Han skyder hen over hovedet på mig, så det er fint. Er der en secret? Nej, det var der ikke. Skyde ham herovre. Det kunne vi godt. Der er en secret. Giv mig mad. Nej, det var penge. Penge er også godt, men jeg kunne godt bruge noget mad på nuværende tidspunkt. Sådan, aktiverer den der. Så der kommer op ind op af jorden her. Det ville være. Det kunne ligne dem. Lad os først gå ind og åbne kisten. Se hvad vi får. Okay, vi fik en trap. Det er selvfølgelig bedre end ingenting. Den trap jeg fik der, den gør, at når monster de går ind i den, så kan de ikke bevæge sig bagefter. Så går vi ind og se, hvad shoppen har. Amulet har vi ikke råd til. Granat 4, den vil være god at have. Eller skal vi opgradere en af mine ting? Så jeg har 2-2. Jeg tror, jeg bliver nødt til at, opgradere den her, og så vil jeg have bare sådan, så jeg får lidt mere. Det var ikke meget, jeg fik, men lidt også ret. Okay. Så skal vi hen til højre nu. Aktiverer den der. Hvad er der herhen? Jeg ser, der er en af dem her. Til at sørge, at vi kan knuppe på den. Rub. Men der er en de der. Fugle, flyve ting. Og der er en sikker. Er noget mad? Yes, baby. Nej. Ej, hvor ledet. Jeg forsøgte at skyde ham, men alle pilene sidder fast i... Kan I se, den sidder fast i ham den anden derovre? Okay, lad os prøve at bruge den der. Nu går de hen, og så sidder de fast i den der, de der fælder der.
Og nu døde han, så har jeg... Så har jeg pile. Hvis jeg helst kunne lade være med at dø. Det går ikke så godt for mit hold. Der er ikke noget der. Er der noget heroppe? Ingenting. Hvad har vi hernede? Der er penge derovre. Jeg skal over hente pengene. Sådan. Lad os se, hvad der er hernede. Okay, og hernede, der har vi en flagermus, der hænger lige her. Så. Nej. Nu sidder han fast i fælden. Kan I se, hvordan han ikke kan bevæge sig? Så gik fælden i stykker. Nej. 4 hitpoints tilbage. Det er jo glimrende. Der er en kiste dernede. Åh nej, det er en cursed kiste. Hvis jeg tager den, så bliver jeg cursed. Lad os prøve at gøre det, fordi jeg har kun et hitpoint alligevel. Okay, lad os se. Vi fik penge. Electric Whip, den vil jeg hellere have i stedet for den der. Og så en upgrade. Og det er sådan set ligegyldigt. Det hjælper ikke noget at upgrade mit health her. Så lad os upgrade min strength. Nu har jeg så en curse, jeg kan sige over mit hoved, at der står 10. Det betyder, at nu skal jeg slå 10 monster ihjel, uden at blive ramt. Jeg må ikke tage nogen damage overhovedet. Og det bliver ikke nemt. Jeg kan se, nu står der 9-8, fordi jeg lige slår ham der ihjel. Så jeg skal slå 10 monster ihjel, uden at tage nogen skade. Åh, jeg får også de der små gutter dernede. Fedt. Nej. Okay, væk. Så står der 7. Skal jeg så 7 monster, jeg leder under til skade. Endnu en strength upgrade, det er super. Der er en ice grenade dernede, det kunne være fedt at få den. Skal jeg passe på den der flagermus. Så her ville jeg så kunne teleportere ind. Hvis jeg havde den her skill her, så ville jeg kunne teleportere derind, og så få den der ice grenade derind. Men det kan vi ikke, fordi vi ikke har låst op for den skill endnu. Ramparts, og det er det eneste sted, vi kan kun... vi kan gå tilbage og heroppe. Vi mangler at slå 5 ihjel, uden at tage skade, for at ophæve den curse. Det var for den der kiste der, vi rørte ved, der var cursed. Altså, her er en mere, som jeg kan gøre noget ved. Jeg kan faktisk ikke huske, der er et eller andet sted, hvor man skal slå en elite ihjel for at låse op for det. Der er noget herhen, vi ikke har tjekket endnu. Arvaledet. Næh. I skal huske, jeg må ikke tage nogen skade. Heller ikke for det der poison. Fire mangler vi nu. Tre. Okay. Og der var ikke noget heroppe. Så det var en dead end. Der er den der lås deroppe i toppen. Der er en deroppe, vi kan være deroppe ved. Godt, lad os finde teleporter. Se om vi kan komme ned herfra uden at falde i suppen. Sådan. Hvor er der en teleporter hen? Der er en hernede. Lad os knide ned til den. Okay, der er noget heroppe hen til venstre, vi kan jo tjekke det nu. Lad os se, hvad der er herhenne. Jeg venter på, at de kommer op af gulvet. De der gutter. Og der er en mere, vi ikke kan bruge. Okay. Jeg leder stadigvæk efter secrets. Der er ikke nogen der. Altså, det vil gøre, at få noget mad. Ikke, at jeg kan bruge det lige nu. Okay, en. Curse løftet. Okay, så fik jeg løftet min curse, men jeg har stadigvæk så lidt hitpoint. Er det et slag slår mig ihjel. Jeg venter lige med den der flagermus dernede. Er der noget her? Det er der ikke. Vi kan ikke komme derop, så skal vi først... Hvad laver jeg heroppe? Hvad er der deroppe?
der er en gut deroppe. Og der var nogle flagermus. Heldigvis, når jeg har den her whip her, så leder den selv efter fjender og angreb. Den angriber. Sådan. Åh, det er rigtigt, ja. Mit våben er voldsomt opgraderet. Den er 4 nu. Den her, den vil automatisk lede efter fjenden. Sådan. Okay. Og jeg har de der små gutter der. De her små gutter med sløjfe i håret. De angriber fjenderne for mig. De kommer ud. Det er en af mine items, der har, at når et monster dør, så kommer der en af de der gutter ud. Ej, hvor ledet. Skal vi tage chancen? Når jeg kaster de her bomber her, så falder jeg af det her rør. Ja, selvfølgelig. Sådan. Okay. Og der er noget her, vi kan kravle op og se. Hvad er der her? Masser af ting, selvfølgelig. Okay, han sidder fast i fælden. Nu går ham den anden hen og sidder fast der. De kan stadigvæk slå, selvom de sidder fast i fælden. Så den fælde der, den var lidt et uheldigt sted. Okay. Den her, den har lidt bedre range. Den her, det her våben her. Men det gør ikke så meget skade, typisk. Okay, hvad gør den her? 371, den gør mere skade. Og den gør mere skade, når jeg har max health. Men den er meget langsom. Jeg tror faktisk ikke, jeg vil have den. Jeg tror, jeg venter med den. Kan jeg angribe? Sådan. Okay, hvad har vi herhen? The Old Sewers. Den vej kunne vi også gå. Det kan godt være, at vi skal gøre det. The Ramparts, eller The Old Sewers. Jeg tror, jeg foretrækker The Old Sewers. Nå, men det er godt nok, fordi nu får vi så healed. Bliver healed op. Så det er fint nok. Vi har ikke helt nok. Vi mangler 8 til at unlock den næste potion. Nej, det var ikke det, jeg ville. Skal op igen. Kom nu. Op igen. Vi skal lige... fylde vores flaske her. Dejligt. Okay. Så kan vi tage ned. Okay. The Old Sewers. Lad os se, om vi kan klare dem i dag. Lad os se. Okay. Vi har så, vi kan slå flagermus ihjel med det her våben. Oh, hey you. Come over here for a bit. Okay. A little slow, but you seem to be understand what I'm saying. My rune. So you see, I'm a little stuck. I need my rune, you see. Wouldn't you mind finding it for me, would you? Me? Okay. Ho ho, thank you. It's somewhere around here, these sewers. On your side of these bars. Bring it to me now. Bring it to me now. Okay, så jeg tror, det er den rune her. Det er den, der gør, at vi kan låse op for det her med, at vi kan bruge de her statuer. Hvis jeg husker korrekt. Det er længe siden, jeg gjorde det første gang, så jeg faktisk ikke helt huske, hvad det var, der gjorde det. Sådan. Oh nej. Kan I huske dem der? Der er en mushroom heroppe. Den er her. Og når den får øje på dig, så sætter den sådan nogle spikes til at komme op af gulvet. Lad os prøve at tjekke, hvad der er hernede, inden vi går videre. Der går en gut hernede. Her er der våben. Okay. Er der noget herovre? Det er der ikke. Vi skal højere op. Hvad med herovre? Jo. Så skal vi op den der, og herovre. Jeg tjekker væggene hele tiden for at se, om der er secrets. Hvad er der heroppe? Ingenting. Vi kan komme herop dog. Hvad må der være heroppe? Så kan den fælde eller sådan noget. Der er et svær i gulvet.
Jeg tror, vi skal slås med en elite for at få den der rune, han snakker om. Nej, sikkert stadig set en mushroom. Nej. Okay, nogle af de der monster der, der kommer sådan nogle, ligesom mine biter swarms, det kommer ud af dem. Og de så bare angriber mig i stedet for. Der er han. Se, han får det der til at komme op på gulvet. Der er meget irriterende ham der, eller han, den der. Er det nok nærmere? Hvad har vi heroppe? Du skal gå væk fra dem der. Jeg troede, der var en væg her. Okay, det er en stor bane, den her. Okay, ham der, han er fanget. Vi finder ham der henover. Okay. Se, ja, det er ham, der har de der gutter til at komme frem. Og nu slås den der med min lille... Sådan. Okay. Nej! Ej, jeg hoppede i det der. Det var skidt. Jeg tog ikke så meget skade, det kan jeg. Der er et eller andet. Se, der er noget blot, der lyser deroppe. Det er fordi, der er en secret her. Som kan åbne en challenge area. Jeg har aldrig klaret et challenge area. Det er en, det er ligesom en ekstra lille bane, som du kan løbe igennem. Og du må ikke tage nogen skade overhovedet. Og så har du typisk 1 minut og 40 eller sådan noget. Men jeg har fundet ud af, at den skade, du tager derinde, den tager du med ud derindefra. Så selvom du, når du dør derinde, at du så ikke dør herude i spillet, så mister du stadigvæk en masse health. Så jeg vil faktisk ikke tage chancen lige nu. Okay, hvor skal vi hen? Vi har ikke været oppe i hjørnet. Derovre mangler vi at være oppe i hjørnet. Det må vi kigge på senere. Der er nogle flyver dernede. Vi kan nu ham herhen. Glemmerne. Hvad er der herhen? Det er så ledigt, når de laver det her nede for enden. Og nu spytter det her dem der ud. Nu sidder de fast i den der. Okay. Nej, så kommer ind de der blokbål. Okay, let panik på stedet. Vil jeg gerne indrømme. Okay. Gå ved den her whip der, den har længere rækkevidde, men som sagt, så gør den ikke så meget skade. Se, den her, den kan jeg godt lide. Min kastekniv. Den vil jeg have i stedet for. Okay, vi skal op. Vi skal op herover igen. Vi skal ikke hoppe i suppen. Hop, og kravl. Godt. Der er et sted herover, vi ikke har været. Kom, hallo. Tag fat i den der. Kastekniv. Jeg synes, der var en, der faldt ned. Okay. Så som om vi fik dem alle sammen. Er der noget heroppe? Der er en gut i hvert fald. Og der er en gut mere. Hvordan skal vi gøre det? Vi skal op og kaste min flashbang. Der var en mere. Lige vente til min flashbang er klar. Sådan. Og der var ikke noget heroppe. Så ikke noget fusk. Nå, lad os komme ned igen. Godt. Så er vi her. Der er en... Der var hernede, der var gule. Ja. Og der har vi en teleporter. Lad os prøve at løbe hen til højre og se, hvad der er herhen. Der er en shop. Hold da op. 9.000 og 9.000 og 7.500. You get gold when you get a dead cell from an enemy. Projectiles reduced. Jeg tror, jeg bliver nødt til at tage den her til min health. Ja, lad os tage den. Så har vi 199, det er godt. Går den her nogen steder hen? Det gør den ikke. Okay, men vi kan komme længere ned. Så jo længere de her run bliver, jo længere bliver de her videoer. Jeg ved ikke, om vi har et problem med, at videoerne bliver lange. Eller om jeg skal... redigere dem på en eller anden måde. Det må jeg lige, hvis jeg har nogle meninger, så må jeg lige skrive det
Nej. Og der er en svamp herovre. Skal vi over. Sådan. Og så får vi en skill up. Yes. Så gør min granater mere skade. Okay. Lad os se, hvad der er længere henne. Der er en masse af de der gutter der. Der var ikke nogen secret. Okay. Vi skal flashbange dem, så vi kan... Så vi kan kaste knivet på dem. Nå, jeg glemmer altid de der. De har så jeres hjerne. Kom væk. Gå væk. Dims. Hvad er der herhen? En ting i luften. Okay. Det er ikke en stor bane, den her. Godt. Hvad med herovre? En ting. Der hænger en flagermus derovre. Så er der ikke med den. Jeg kan ikke se, hvad der er dernede. Kan jeg se det på kortet? Nej, det går bare langt ned. Jeg tror, jeg kravler ned i stedet for at hoppe ned. Det er godt at vide, hvad der er dernede. Åh, der er en sponge i nærheden. Nej. Ah, se, de er sådan lidt. Jeg skal væk fra dem, der er inde i springen. Åh, han gør det igen. Det er kasteknive. Og de der. Jeg bliver nødt til at bruge min potion nu. Okay, fuld liv igen. Det går bare nogle gange så stærkt. Du har fuld liv, og så én fjende, og så er du bare færdig. Så kommer de der. Hvad har vi heroppe? Har vi en af de her? Så kommer han er grøn. Okay, de kommer ud af den grønne af dem. Lagt mærke til før, hvad farve der er, de kom ud af de der små knæver, og hvad det så end er. Der er ikke mere herover, vi skal bare tilbage. Okay. Så skal vi hen her, ned. Og så skal vi ned her. Vi har fundet shoppen, men vi har ikke fundet kisten. Okay, her er den her elite. Ham derinde. Det der, den der bygning, der er derinde, der er den der store sten med den der runde ting bagved. Det er en elite, der er derinde. Og jeg tror, jeg bliver nødt til at klare den for at få... Og det er en elite shieldbearer. Jeg skal om bagved ham for at gøre skade. Det der lige skete der, det betyder, at han kalder på nogle flere. Det der, bong. Jeg har ham næsten. Og han har også næsten mig. Sådan. Okay. Huh. Moonstone Amulet. Jeg med only equipment. Damage taken reduced by 10. Long dive attacks across the ground to ignite. Nice. Og vi har en prisoner's collar på nuværende tidspunkt. Den gør ingenting. Så den kan vi godt skifte ud. Jeg ved ikke, om det var den, han ville have, ham der oppe i toppen. Hvor var det, han var henne? Jeg kan ikke huske, hvor han var henne, ham der gutten, vi snakkede med. Eller, jeg ved ikke, om det var ham, vi skulle snakke med for at få, for at få låst op for den sidste der. Det er jeg faktisk ikke helt sikker på. Hvad er der hernede? Åh, nej, vi skal ikke have dig igen. Nej, tak. Jeg har ikke lyst til at tage chancen. Og blive cursed. Hvad har vi hernede? Vi har ikke været herovre. Så når jeg laver long dive attacks nu, så går der ild i gulvet, som I kan se her. Det er min amulet, der giver det. Og nu kaster jeg to knive ad gangen. Puh. Arh, de der små sataner. Det kan da et træls rum deroppe.
kan godt bruge nogle bedre granater og sådan noget. Dem her har nu, de er ikke særlig gode. Sådan, så sidder de fast, så kan vi hoppe og smadre på dem. Hvor skal vi væk fra den der? Åh, der er en anden, der overlever. Godt. Okay. Lad os se, hvor den her... Hvor går den her hen? Der er et eller andet hernede. Der er en dør. Der skal vi træde på den der om på den anden side. Der er en mere af de her. Aha! There you are. It's here that you'll find it. I mean my rune. Og det dernede, banner der peger nedad. What? No? You have nothing to fear. You made it all this way. You're not gonna chicken out now. So, go on. Det der banner der peger nedad, det betyder at der er en elite dernede. Og når du hopper ned til en elite, der er vist på den her måde, så betyder det, at du ikke kan komme op igen. Så hvis jeg hopper derned, så skal jeg klare eliten for at komme ud igen. Jeg tror, vi tager chancen for at i hvert fald få historien til at komme lidt længere. Så der er endnu en elite af elite shrines der. Lad os se, hvad han er for en. Åh, det er ham der. Okay, han er en elite slasher. Nej. Nu har al min armor sidder i ham. Så jeg kan ikke bruge min... Et hitpoint tilbage. Okay, hvis jeg klarer ham, så har jeg fået den der egenskab. Og kunne bruge de der sarkofager, man kan knuppe sig op af. Så. Men hvad siger I? Skal jeg spille videre på ham her, eller skal jeg gå over til den anden karakter, hvor jeg er kommet meget længere? Jeg har mange flere. I kan se alle de her glasflasker, der hænger heroppe under loftet. Hver af dem kan indeholde et våben, eller en skill, eller et eller andet. Og jeg har ikke låst op for ret mange af dem her, som I kan se. Men det har jeg på min anden karakter. Nogle flere af dem i hvert fald. Så det må I lige give mig besked om. Jeg vil stoppe for nu. Mange tak, fordi I kiggede med. Vi ses næste gang. Pas på jer selv. Hej hej.